Yes, god aften. Mit kamera løb tør for strøm. Jeg blev ikke færdig at kigge på mine benzinbiler. Klokken 10:04. Det var ikke lige, heller ikke færdig med at installere og installere 41 GB. Train Simulator, så kamera løb tør for strøm. Jeg skal også læse om Audi og Audi A4 A6, som jeg har downloadet her. Og så løb kameraet. Lige se, hvad sker der med den er færdig. Den er så færdig der. Nå, men man kan ikke spille før, for computeren har stået i dvale i 4-5 dage uden at være slukket. Og den har crashet. Den har crashet mange gange. Den har været genstartet, men den har været crashet. Den har stået i dvale mange dage. Så jeg skal også have alle de der Wikipedia dokumenter åbent, så jeg kan ikke spille computer nu. Jeg skal lige have startet train, vi kan lige lukke ned. Jeg tror den er crashet den der. Entropia Universe er crashet. Jeg vil lige prøve at køre sammen med administrator. Se hvordan den har det der. Nej, jeg så afinstalleret nogle af spillene og sat den her. Jeg tror ikke, den er crashet på en eller anden måde. Og der kom den der. Nu poppede den op her. Den forsvandt igen. Så når min mus er der her, det er som om den er ikke færdig. Den står på 16,1. Nej, 6,1 gear. Jeg tror, den er gået stå. Downloaden er gået stå, så må lad den bare være der. Så den er gået stå, downloaden der. Et eller andet måde her. Så man kan ikke komme videre der. Men jeg prøver så at køre min Steam-spil fra det her F-drev. F-drev type USB-C-stik. Og så kan jeg gemme mit gamevideo på mit nye e-drev, som er til det der XSplit Gamecaster her. Så, men ikke før, jeg skal først færdig med det her nu. Jeg har 9 videoer der. Og vi kan lige tage en tår mere drik. Så. Jeg bliver ikke færdig med det der benzinbil, halløj. Så vi kan lige uploade den her også nu. Og lukke de der patienter der. Jeg tænker lige at få det sidste lys. Så jeg skal købe sådan en rigtig SSD harddisk. Jeg har kigget på sådan en Kingston X2000. Som har lidt ekstra høje laserskrivehastighed i forhold til de der eksterne. De andre eksterne SSD'er, de læser kun med 500 megabyte sekundet. Og den anden der, Kingston X2000, læser mellem 1000 og 2000. Jeg kan ikke huske tallene. Nu er lige spildt her. Men jeg vil lige uploade den her også nu. Og så har jeg 9 videoer. Med billige benzinbiler, som jeg kan begynde at opleve. Så den her dør skal ikke stå lukke, fordi jeg skal have luft ind. Så, men du må se måske senere i aften. Jeg kan lige prøve, om jeg overhovedet kan køre et spil med Train Simulator, er der nu. På den her, prøv at starte min train simulator om på klokken 4. Nu gør jeg det om 4-5 timer, så er der kommet lidt strøm på den her. Klokken 9 i aften og så. Altså.